Så nogle her bind, dem skal man jo bruge, når man har sin menstruation. Og faktisk så kommer den første menstruation tidligere og tidligere. Og hvis nu at man er meget ung, når man får sin første menstruation, så kan sådan nogle bind her godt synes sådan lidt store og træls, fordi de er lavet til voksne. Men det skal laves om, synes en ret sej pige, som I skal møde nu. Hej, jeg hedder Cecilie. Jeg er 10 år gammel, og jeg fik min første menstruation, da jeg var 9. Ja, yep, det gjorde Cecilie nemlig. Og hun har taget os med i Bilka, for det var her, hun tog hen med sin mor, da hun skulle købe sin første bind. Den der var stor, og jeg kunne ikke passe dem begge. Og trusindlæg, der er mindre end bind, duede heller ikke. De krydder sig sammen, og det var irriterende. Den er for stor. Når Cecilie køber en pakke, og imens hun tager dem med hjem, så lad os lige se på, hvad menstruation egentlig er. Alle med en livmor får menstruation, og de fleste får det, når de er omkring 13 år, men man kan også få det nogle år før eller efter. Det sker, fordi piger har små æg inde i sig, og på et tidspunkt gør et af æggene sig klar til at blive befrugtet, altså blive til en baby. Men når det ikke bliver befrugtet, altså man ikke bliver gravid, så smider kroppen ægget ud for at gøre klar til et nyt. Og så kommer det ud som blod i cirka 7 dage, og det er derfor, man bruger bind. Og nu vi er ved bind, så lad os få pakket den pakke op. Jeg synes, at de meget store vingerne, de falder sådan sammen rundt muligt. Og flere har det faktisk som Cecilie. På Instagram har nogen af jer skrevet til os, at de har samme problem, at de klipper bindene til med en saks, og at voksenbind er for store. Cecilie synes især, der er én ting, som er træls ved de store bind. Hende i skolen, når jeg har dem på, så begynder de at larme, når jeg går, og det er virkelig pinligt. Og det er træls. Jeg synes, det var rigtig, rigtig tidligt at få det som 9-årig. Der er heller ikke så mange, der får deres menstruation, når de er under 10. Men faktisk kommer den første menstruation tidligere og tidligere. Fordi for 175 år siden fik pigerne det mest omkring de 17 år. Og det er jo så faldet til omkring de 13 år. Det fortæller Cecilia, som forsker i, hvorfor piger får deres menstruation tidligere og tidligere. Man fik simpelthen bedre mad og levede bedre. Og man mener, det er derfor, der forklarer det store fald, der skete dengang. Men menstruationsalderen falder stadigvæk en lille bitte smule. Det mener vi, der er rigtig mange grunde til. Cecilia siger, at overvægt spiller en rolle for nogen, men de undersøger også mange andre ting, der kan gøre, at man får det tidligt. Okay, tilbage til Cecilia. For da hun var træt af, at hun ikke kunne få nogen bind, som passede, skrev hun til TV2 Østjylland. De lavede et indslag med hende i fjernsynet, og så skrev en dame til hende. Det var dem her, hun sendte til mig, og hun havde sådan nogle bind til os. Damen arbejder nemlig med en virksomhed i USA, som laver bind specielt til helt unge piger. De bind har Cecilie nu fået, og hun er mega fan. Den er bedre. Man kan også virkelig se, at den her er større end den her. Og de klistrer også meget mere, end de plejer. Ultranyt har snakket med de selskaber, som ejer næsten alle supermarkederne i Danmark, og som selv laver bind. Vi har spurgt, om de ikke skal til at lave eller sælge bind til piger som Cecilie. Og de siger begge to, at hvis det virkelig er noget, som mangler, så vil de undersøge, om det skal på hylderne. Damen, der sendte bind til Cecilie, undersøger også, om de skal til at sælge dem i hele Norden. Og Cecilie, hun ved godt, hvad hun synes. Jeg håber, at de vil komme ud i butikkerne, og så andre kan se, at okay, dem vil jeg faktisk godt lige prøve at se, om de virker.